Det at lave et landbrugsprojekt i Burundi, det er noget af det bedste, vi kan gøre for dem. Methode Habwariye er agronom og leder et landbrugsprojekt, der skal skaffe de allerfattigste mennesker i Burundi mad på bordet. Projektet har 3 mål. Det skal forbedre fødevareproduktionen hos de enkelte familier. Det skal være kapacitetsopbyggende. Derfor modtager deltagerne undervisning i moderne landbrugsmetoder og lærer at bruge det, de tjener på at udvikle deres landbrug. Og endelig bliver de undervist i menneskerettigheder og bekæmpelse af HIV/AIDS. Ideen er at sætte den enkelte afrikaner i stand til at bekæmpe sin egen fattigdom. Og det er en kæmpe opgave, fordi de fleste på landet hverken kan læse eller skrive. Metoden er, at der er oprettet 8 mini-landboforeninger med i gennemsnit 70 medlemmer, og det betyder, at mere end 560 familier er med i projektet. Mekanismen i projektet er, at hver forening har fået 20 geder, og der er delt 30 geder ud til medlemmerne. Derudover har foreningen fået en gedebuk af en speciel mælkegivende race, som medlemmerne får deres geder insemineret hos. De første 10 hundkid fra foreningen bliver sendt til andre foreninger for at styrke samarbejdet, og medlemmernes første hundkid bliver delt ud til andre medlemmer, indtil alle har fået en ged. Derefter bliver der delt kid ud til ikke-medlemmer. Det er planen, at 300 familier, der ikke er medlem af landboforeningerne, skal have et gedekid. Og der er brug for hjælpen, fortæller den danske vejleder på projektet, Niels Christian Nielsen. Burundi er nemlig en genopbygningsproces, efter at 10 års borgerkrig sluttede i 2003. Den virkelighed, som de fleste af deltagerne står i, det er jo, at de har været i flygtningelejre i de sidste 10 krigsår. De fleste af dem. Nogle har været interne flygtninge i Burundi, andre har været i Tanzania, andre igen i Kongo og Rwanda, forskellige andre steder, hvor de har tilbragt længere eller kortere tid. Og de kommer hjem til marker, som måske er overtaget af andre. De kommer hjem til marker, som måske ikke har været udnyttet de sidste 10 år, og det er hestearbejde for dem dyrker op igen. Så vores projekt det er en hjælp til, at de kommer i gang med deres normale produktion igen. Gederne giver både proteinholdig mælk og vigtig gødning til jorden. Det betyder højere udbytte af markernes afgrøde, og det er med til at styrke medlemmernes økonomi og gøre deres dagligdag bedre. Jeg har fået mange fordele af at få en ged. Jeg har fået gødning til jorden, og jeg har endda givet et kid videre til en anden familie. Og det betyder meget for mig, at jeg er med til at hjælpe andre. En vigtig del af projektet er undervisning. Alle ledere af foreningerne har været på flere seminarer, og de har modtaget undervisning. Bagefter har lederne undervist resten af medlemmerne. De bliver undervist i hygiejne, ernæring, HIV/AIDS, jura, moderne landbrugsmetoder og hvordan man tager sig ordentligt af gederne. Da jeg var på projektseminar, lærte jeg en masse. Jeg lærte, hvordan man bygger et hus til gederne. Jeg lærte at lave terrasser til afgrøderne, og jeg lærte meget om de nyeste landbrugsmetoder. De bliver undervist i menneskerettigheder, fordi det er nødvendigt med lighed og retfærdighed. Vi oplever mange problemer i familierne, og derfor er det vigtigt, at de lærer, at alle er lige, så der ikke sker uretfærdigheder. HIV/AIDS bliver der undervist i, fordi rigtig mange har AIDS, og derfor er det vigtigt, at de lærer at beskytte sig mod smittefarer. I den her tid, inkluderer vi en AIDS-del og en menneskerettighedsdel, sådan at de mennesker, som kommer på seminarer, de også får noget at vide om, hvordan man undgår at få AIDS. Og det er der alt for mange, der ikke ved, hvordan man kan undgå det.
og ligesådan menneskerettigheder. Det er også en del, som er inkluderet i de seminarer, som vi holder. Den store fokus på menneskerettigheder skyldes, at der efter 10 års etniske uroligheder og 100.000 af dræbte stadig er mange sår, der skal heles. Undervisning i menneskerettigheder er derfor en vej til forsoning mellem tidligere modstandere. Medlemmerne er også blevet undervist i, hvordan man komposterer gødning fra gederne sammen med blade og andet organisk affald. It's a compost. The manure comes from the goats. Før i tiden vidste jeg ikke, hvordan geder skulle passes. Nu har jeg for eksempel lært, at geder skal ind, når det regner. Jeg har lært at gøre tingene bedre. Jeg har lært at kompostere affald, så det senere kan bruges som gødning på marken. Hele ideen med undervisning og arbejdet i Landboforeningen er, at det enkelte medlem anvender den nye viden hjemme i sit eget landbrug, og på den måde øger sin egen indkomst. Jeg har lært at passe gederne ordentligt. Før i tiden boede vi i samme hus som gederne, men nu har jeg lært, at gederne har bedre af at bo for sig selv, og de skal have masser af lys og frisk luft. Sang